Hej, mit navn er Peter Gravlund. Jeg spiller fodbold i AGF. Bag ved mig har I Energipark, som er min hjemmebane. Den 3. og 4. september er det omdannet til et børnebazar, hvor man kan shoppe alle de bedste mærker til stærkt nedsatte priser. Der er børnetøj og børnetilbehør i lange baner. Så kom og gør et scoop den 3. og 4. september.